Thor Dressler, lige om lidt så venter der en kamp ude mod Aalborg. I får et point hjemme i fredags hjemme mod Rødovre. Hvad skal I tage med for den kamp? Jamen altså, vi får lagt en del afslutninger afsted og har en anden og en tredje periode, der er rimelig fornuftig, og det skal vi tage med. Aalborg i Gigantium, det lyder sådan umiddelbart som en vanskelig modstander. Hvad er det, de er dygtige til deroppe på hjemmebane? Jamen, jeg synes, de tit kommer med stor fart, og de er tit mere end en mand tæt på pucken, og understøtter hinanden godt, så det er vigtigt, at vi har kort afstand til vores folk og får snakket sammen, så ikke der kommer nogen misforståelser. I havde jo et lille break her inden fredagens opgør mod Rødovre. Kunne man godt se det lidt, at der var lidt rust, der skulle bankes af? Ja, der er altid lige lidt udfordringer, når du har haft en mindre pause, og det havde vi desværre også lidt problemer med i første periode. Rødovre spiller også godt og i høj fart, men jeg synes, vi kommer rimelig tilbage i den kamp og egentlig får gjort det okay, og har chancerne til også at få 3 point. Så hvad forventer du at se fra drengene i dag? Jamen, en masse gejst og en masse gå på mod, og hvad skal man sige, sådan en bounceback-kamp. Det er et stykke tid siden, vi har tabt, og nu tabte vi her i fredags, og det vil vi gerne have slettet, og så er det også point, der er rigtig vigtige i forhold til stillingen.